Elias. Tag rigtig godt imod Patrick Nielsen. Og Patrick, jeg har blomster med her over. Pas på. Blomster til Elias. Sådan er det, når man bokser sin kamp nummer 50. Og man afleverer til modstanderen. I det røde hjørne er nu i gang. Elias Idrisi! Dyb stød fra Herlev Boxing. Yeah!